Jeg har lige fået fat i Vestegnens målmand Signe Kis Madsen. Signe, hvad med de står? Jamen, det er selvfølgelig rigtig irriterende, når som målmand selv, at man ikke kan tage bolden, fordi man gør, hvad man kan for at gå efter bolden. Så det irriterer en rigtig meget. Du scorer selv? Ja. Jeg spurgte, eller træner spurgte selv, om jeg ville sparke, så det kan jeg sagtens. Jeg kan sagtens sparke. Og så skuffelsen, den lyser ud øjnene på det. Ja, den er stor, det må jeg sige. Den er rigtig stor. Vi havde håbet meget på, at vi ville vinde. Vi kom lidt dårligt fra start af, men når alligevel at score i sidste minut i anden halvleg. Okay. Tak skal du have.